Hver dag er en stor oplevelse at komme ned og så se, hvad er det så i dag. Så når du er inde med gæsterne, så vil jeg meget gerne, at du prøver at få al den energi, al det håndværk, vi har brugt på det her, få det ud gennem fingrene og fortæller gæsterne med de smilende væsen, hvad det vi har lavet. Er det ikke fedt? Jo. Ja. Landbrug og Fødevare sætter fingeren på pulsen i dansk gastronomi og uddeler hvert år kantineprisen til den bedste af 3 nominerede. Det er en appelsinsagetes. Det er egentlig ikke som sådan en krydderurt. Det er mere en blomst, man kan finde. Du kan egentlig dyrke mere med din egen have, eller du kan være heldig at finde den ude i grøftekanten herude. Gastrokantiner med Jakob Brønd og hans køkkenteam brænder for at gøre frokosten til et måltid i særklasse. Og juryen var ikke i tvivl om, at den Viborg-baserede kantine var et sprudlende bud på årets kantinepris 2021. Det er jo noget, vi alle sammen glæder os til. Det er jo nærmest det første, vi gør om morgenen, det er at slå op på vores intranet og se, hvad byder menuen på i dag. Det er kalveskanke af frilandskalv, der er stået hen ved 24 timer ved 78 grader. Stegt i lokal øl, urter, og så får de et lille stykke af det, noget kartoffel og noget bagt gulerod, altså en kraftig kalveglas. Det er fantastisk. Det er mit bidjob. Nu er der honning til gæsterne. Man bestræber sig på at være her hver dag, fordi det er jo så lækkert. Efter vi er gået fra vores egen rugbrødsklemmer, så tænker jeg, at vi har fået en masse flere vitaminer indenbords, fordi vi prøver at smage en masse mad, som vi aldrig har smagt før. Det betyder selvfølgelig noget for os, at vi som virksomhed har en god og velfungerende kantine. Men det er da helt sikkert også noget, vi vil bruge udadtil, når vi erhverver nye medarbejdere.